Altså, fucking så, velkommen til en video. I dag skal vi spille noget GTA Random igen. Og vi er simpelthen på 85. episode, hvis jeg ikke har regnet helt forkert. Og i dag skal vi simpelthen spille noget Rooftop Rumble med jer, som sidder derude og gerne vil spille med. Så velkommen ind i varmen, når man siger, vi skal spille her. Det er simpelthen fordi, at jeg nu er blevet venner med alle de her dejlige mennesker, som sidder og ser min video og simpelthen sidder og ser min livestream. Eller alle jer. Så husk at ansøge mig, hvis I ikke har fået gjort det endnu. Jeg hedder Gung for XP på PlayStation. Og jeg accepterer selvfølgelig alle, ligesom jeg accepterer morfar. Så ja, det var super. Så nu er vi faktisk klar til Rooftop Rumble. Så lad os komme i gang med den. For helvede, ikke? Rigtig frækkert. Men ja. Jeg har stadig ikke fået lavet et nyt crew emblem endnu. Og det er jeg ked af. Det vil jeg arbejde stærkt på, at jeg får gjort. Fordi det er næsten dumt, jeg ikke har gjort det. Er det min bil her nu? What the fuck? How to fucking get biler ind i en fucking missions, mand. Det var den bil her, jeg sad i, inden at jeg startede, mand. How the fuck did that happen? Kom, Rasmus. Come on. Lad os lige køre over hen med min bil, så kan vi have de andre med dernede også. Op til min Kuruma. Nej, Rasmus han ville åbenbart ud og køre i sin egen bil. Må han skulle sætte op. Nu henter vi lige om her, der står på bagen. East Coast Rick! Motherfucking chick. Chisel, whistle, bethel. Let's go for the mission. Nu skal vi have klaret Rooftop Rumble, så vi kan earn some monies. Og det her, det er faktisk, det kan næsten ikke engang betale til at spille det her. Fordi hvis man bare kan finde nogen, der er i gang med at spille heist-finalen. Eller hvad man siger. Så kan det slet ikke betale sig, fordi heist-finalen giver meget mere end det her, selvfølgelig. Så, super. Frækt og alt muligt. Jeg ved ikke, om det er frækt, men vi skal i hvert fald prøve. Ej, lad lige være med det der. Det er virkelig, jeg hader, når folk de gør det der med, at de bare smider ud der og alt det der. Prøv at se, det er fucking irriterende der. Lad være med det, dude. Lad være med det. Lad, fuck, det er bare, jeg hader, når folk de gør det. Prøv at se, vi har jo allerede opdaget hende nu. Nej, det er vi sgu ikke engang. Okay. Vi slap af alligevel. Bare ødelægge det her sted, mand. Er de døde, eller hvad? Ja, det var de sgu. De kan sgu ikke holde til presset, du. Sådan der. Dø, maner. Dø. For helvede, mand. Nej, jeg vil ikke dø. Jeg dør nu. Hvis jeg ikke dør nu engang. Det er fantastisk. Har vi nogle snacks? Jeg ved, vi har nogle øl. Nej, smokes, det er ikke det, vi skal. Jeg er pissefuld nu. Nej, ikke dø. Vi har lavet en mand, der er død. Take out professionals. Go! Steal the document. Det er der, hvor det foregår. Det var der. How to be fucking winny win. Collect it. Go. Go. Så skal vi bare derop. Easy peasy like. Easy peasy. Det er stadig nok, nu kan jeg ikke huske hvor meget man tjener faktisk, men nu må vi lige prøve at se, når vi har klaret missionen her. Men jeg tror stadig, det her det er en af de missioner, man får flest penge af virkelig. Så hvis I mangler penge, så tror jeg, det her det er en af de bedste løsninger, og så selvfølgelig heist. Fordi heist, det er også bare sjovt, fordi det er nyt. Og bare spille med sine venner. Så hvis I har nogle venner, der også spiller GTA på PS4, eller PS3, eller Xbox 360, eller Xbox One, eller whatever, ikke? Så kan I jo spille sammen, så spil heist, det er simpelthen så fucking fedt, når man sidder og spiller med dem, man snakker med. Eller hvad man siger. Nej, snakker med dem, man spiller med. Tror jeg, det hedder. Måske hedder det det. Jeg ved faktisk ikke. Men ja, det. Det er fucking awesome, når man sidder og for eksempel snakker med. Du, jeg har jo begyndt sådan nogle gange at smide mit headset i controlleren, og så sidder og snakke med folk over GTA og mit party på PlayStation, sådan nogle ting. Så der kan I jo også bare joine. Der er plads til 8 i sådan en party, så det er jo bare at joine, når det er, jeg åbner dem. Fordi det kan I også, når I venner med mig. Det er også en af grunden til, at jeg accepterer jer alle sammen. Og jeg havde sådan en idé om, at min PlayStation bare begynder at blive voldsomt langsom, og
det vil bare begynde at lagge helvede til og sådan noget. Nu er det bare sådan, hvis jeg lige går ind på PSN-knappen, hvis man kan sige sådan, og går hen på venner og sådan noget, så skal den lige load lidt, så begynder den at hakke lidt, hvis det skal være. Men så er den egentlig klar igen. Det var det, jeg var så bange for, at den skulle gøre hele tiden, ligesom den gjorde på min PS3. Men det er der ingen problem med. Så nu har jeg cirka 400 venner på PlayStation Network, så det er rimelig vildt. Det er dejligt, tror jeg. Det er i hvert fald, det gør det i hvert fald en stor mulighed. Det er nemmere for mig at invitere jer, helt klart. Den er nemmere til at få inviteret folk fra min venneliste, end den er til at invitere folk fra crew. Det er dejligt, det er godt. Fordi det er pisse til, når man ikke kan få inviteret folk fra crew. Lad os lige få drejet ind her, og så monies. Hello, what's up? Brilliant. I love you. Ja, godt du. Jeg læser ikke op mere. Glem det. Så mission passed. Lad os prøve at se, hvor meget vi får. 15 JP, sygt i hovedet. Og 14.000. Kun 14.000. What the fuck, man. Jeg tror, man fik meget mere. Men det er godt med nogle penge. Det er godt. Det kan være, vi lige kan klare den en gang mere. Det er jo faktisk fucking awesome, hvis vi kunne det. Lad os bare free mode. Random, hvad fanden er det? Det lyder som noget for os faktisk, men nu kan vi så ikke gå derop på. Det er irriterende. Møj irriterende. Føj, var det irriterende. Hvorfor fanden falder min popfilter hele tiden lidt ned? Det er pisse irriterende. 14.000 in the motherfucking bank. Jobs. Play job. Rock the created. Missions. Lad os prøve at tegne for job måske. Ej, det magter jeg næsten ikke. Vi tager bare noget rooftop. Rooftop rumble. Bedre end et scrumble. Eller noget. Og lad mig bare skal fylde vores våben op her med de penge her, vi har her. Fordi vi har 500. Ja, det kommer til. Nu har vi 400 et eller andet. Så lad os auto-invite. Måske det er nemmere faktisk bare at trykke der, fordi så burde den jo invite alle mine venner, alle mine crewmedlemmer, alt faktisk. Tror jeg. Men vi kan da bare hjælpe den lidt, hvis det skal være. Der. Og der. Så nu er den i gang med at invite folk, og det er jo bare faktisk super fedt. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, der er nogen, der spiller vildt meget Rooftop Rumble for tiden, på grund af alt det med heist og sådan noget. Jeg tror måske faktisk, der er flere, der spiller heist end Rooftop Rumble i PT. Fuck, der er mange fra Jonas' crew. Alle med TG.dk, det er fra Jonas' crew. Shit. Steffen Jøgner, det er dejligt. Jeg tror lige, vi slår det derfra, så bare invite friends. Der må der være mange venner på hver, ikke? Åh, der er en del. Kan man ikke invite dem her, eller hvad? Jo. Det kan ikke passe, der ikke er nogen, der vil join. Så easy mission, det er easy money. Come on, guys, come on. Easy money, easy life, easy money. Kom nu. Kom nu, I vil jo gerne. Man kan da ikke spille den, hvor vi kun er to personer, kan man? Det kan man måske faktisk. Jo, det kan man faktisk godt. GG. Hvis det sgu ikke. Lad os lige prøve at kigge, om vi har nogle crew members der online. Let's see. Nej, okay, der var ikke noget. Nu joiner Swag and Duty. Min verden er min fucking venner, mand. Sådan der, East Coast Rick is in the house. Og så er vi klar igen med Roof the Rumble. Roof the Rumble. Okay, kom så East Coast Rick, kom så. Sådan der, okay, den starter selv, det er bare i orden, det er så i orden her. Det er bare helt i orden. Hold op med at snakke så meget, Steffen Niko. Jeg kan ikke høre dig. Han var faktisk ikke med i noget crew, så jeg ved faktisk ikke. Det må næsten være en af mig, Jonas, tror jeg. Okay, min bil holder helt heroppe for enden af vejen. Come on, guys. Og det er ikke engang, fordi jeg har brug for penge. Jeg gør det bare for at have noget lav.
Jeg håber, I nyder i hvert fald at se noget Rooftop Rumble, fordi... Og hvor I ligesom er med. Det kan også være på et tidspunkt, hvis jeg lige kan få det til at virke ordentligt. Hvis jeg får en idé til, hvordan jeg kan få det til at virke ordentligt. Så kan det være, at jeg begynder at skal optage, hvor at... man kan høre jer over, ja, over PlayStation, hvis det skulle være. Det kunne være rimelig hyggeligt på en eller anden måde. Sådan der. Go. En helt fyldt bil. Med gladiator. Wow, der var en bil. Let's go to the rooftop rumble. Go to the parking lot. Det vil jeg så gøre. No problems der. Vum. Yes, nej. Pis sidder det. Nej, det sker så bare ikke det her. Nej, ham der er usynlig. Jeg kommer. Ham der er usynlig, fuck hvor godt, mand. Skifter vi bare bil, no problems der, mand. Så ser det også meget mere civil ud, når vi kommer. Wow, den ryger den her. Eller små, hvad siger man, brænde dæk af. Hold kæft, det tager lang tid at komme ned i den bil her, tror jeg på. Ah, okay, den skal bare lige lidt op i fart. Oh. Selvfølgelig skal vi lige smadre den ind i sådan noget der, så. Go. Nej, skal du ikke lige blinke, eller hvad? Fuck, men han blinkede sgu da ikke, ham der gjorde han. Så jeg sgu ikke. Pisse irriterende sådan noget der. Oh shit, kan du... Prøv lige, hvor fanden kører du over for grønt, mand? Er det ikke rødt, man må køre for, eller hvad? Prøv lige at passe på, ikke? For helvede, mand. Hvor fanden har I fået jeres kørekort? Prøv at se nu der igen, mand. Der var ikke engang noget lyskryds der, de kører alligevel. Man, hvad fanden skulle man egentlig gøre der? De kørte som om der var lyskryds, men der var ikke noget lyskryds. What the fuck? Ham der er død, nå. Så bare gør det her. Hvor man sidder og dukker sig. Det er noget man kan på kryds. Witch. Witch. Jeg ved faktisk, jeg tror kun det er på PS4 og Xbox One. Så vil kryds og A. Kryds på PS4 og A på Xbox One. Jeg tror faktisk kun man kan gøre det der, men jeg er ikke sikker. Jeg, efter at jeg har fået PS4 og GTA 5 til den, så har jeg slet ikke haft tændt min PlayStation 3. Så det kan være snart, der kommer en GTA Random fra PS3 måske. Det kunne være fedt lige at prøve at hoppe tilbage på det, måske. Lige at prøve at se, hvad fanden, om det kører stadig derovre, om der er styr på tingene og alt det der. Det kunne da være hyggeligt nok. Så, ja, det tænker jeg. Men nu er den måske begyndt at hakke virkelig meget, på grund af at jeg har accepteret alt sammen. Jeg ved det sgu ikke. Det må tiden vise. Rushing in. Hvad? Men fuck, hvorfor skyder de på mig, mand? Nej. Jeg vil ikke dø nu. Det er fucking pinligt, at det er allerede. Nej, okay. Kom med lidt suicide. Nej, jeg vil ikke dø. What? Der var mange, der døde, mand. Havde jeg bare parkeret lort, eller hvad, mand? Slap af, boy. Slap af. Oh shit. Bah, min bil. Den er exploded. Så for helvede, så er vi back. With the pack. Så nu skal vi bare op til, hvad jeg skulle til at sige Lester, men op til Martin Madrasso med hans lille fine taske heller her, som der åbenbart er noget i, han rigtig gerne vil have fat i, som The Documents er det simpelthen, han vil have fat i. Hvad fanden er det for en bedste bil? Nå, okay. Kæft, men jeg troede lige, han kørte den store familievane der. Hvad laver I, mand? Nå, den fik ham, der han sidder og skyder, eller hvad? Eller sidder mig og gemmer lidt her. Jeg kan også prøve at køre op i first person. Nå. Let's go, flyt der. Oh shit, mand. Det kan alligevel miste grebet på bilen. Med vejgrebet, når man lige smadrer ind i sådan en dame der. Det er faktisk fucking fedt. På nogle tidspunkt er det fucking fedt at køre i first person. Man får bare sådan en helt anden oplevelse af spillet, synes jeg. Men jeg er stadig et virkelig fedt spil, når det er i first person. Jeg synes bare, det er bare et helt andet spil. Det er fucking awesome. Det er fucking awesome. So let's go. Okay, vi skal lige ud om ham der. Fedt og guf, kalder jeg ham. Witch. Wow, prøv lige at flytte dig, man. Så kører vi bare.
Wow, hvad skete der lige der, mand? Wow! Jeg synes ellers bilerne i GTA plejer at have blinklys på, men de bruger det ikke. Af en eller anden grund. Jeg synes altid, de der offline, eller hvad man siger, de der, som man spiller med, som ikke er online, eller hvad man siger. Dem, der kører de biler der, altså. Jeg synes altid, de plejer at blinke af en, og alt muligt. Er det min mate, der sidder og fyrer afsted, eller hvad? Tror jeg sgu. Så nu nærmer vi os vist stedet. Where Martin Madrazo's house is. Where the fucking king is. The master king. Okay, han prøver at springe os, det er bare i orden. Slap af, slap af. Okay, I'm playing golf. Golf. You're being hysterical. Eller noget. Så, der fik han pakken. Han er fucking glad. Plant nu ikke pakken et eller andet sted, så se til Nick. Kan det fyrsten? Come on. Mission passed. 15 job igen. Vi er fucking pro. Og 17.000 den her gang. Fucking lækkert. Jeg tror måske, det var fordi, vi var nogle crew members med den her gang. Fucking fedt. Vi kan like'er. Fordi vi kan. Ej, Ren. Glem det. Free mode. Jeg var i free mode, jeg var i random GG. Men ja, det var simpelthen alt for den her episode. Så mange tak fordi I har givet at kigge med på den her episode. Så ses vi derude. Husk at like for helvede. Så ses vi derude. Hej.